Ja, vi vil gerne starte med at bevise sætning 1, der siger, at når x vokser med 1, så ganges fx med a, og når x der stiger med delta x, så ganges fx med a, opløftet i delta x. Og delta det er ved så tilvækst. Okay. Så har vi så først skrevet forskriften op for eksponentielle funktioner, og så har vi så sat x0 ind 2 steder. Ja, og her der vil vi så gerne prøve at få x til at vokse med 1, og det gør vi med at plusse, og det sætter vi selvfølgelig også ind heroppe, så den så også hedder x0 plus 1. Og så kan vi ved hjælp af en potensregel, som vi kender, vide, at vi så herved skal gange, fordi vi ved, at a opløftet p plus q er det samme som a opløftet p gange a opløftet q. Og her kommer vi så frem til det her, hvor vi så er gået fra plusset til at så kan gange med hinanden. Så det så hedder b gange a opløftet i x0 gange a opløftet i 1. Og da vi kender fra vores forskrift tidligere, der ved vi jo, at fx er lig med b gange a opløftet x, så derfor ved vi altså, at de her to de er lig med hinanden. Så kan vi så hernede sige, at det her, det jo så må være det samme som det her op, og dermed så kan vi så bare sige, at det er det samme som det her, og så selvfølgelig gange a, som vi har herfra. Og så har vi også sætning 2, som lyder, at når 2 punkter, x1 og y1 og x2 og y2 i en eksponentiel funktion er kendt, kan a og b i forskriften for fx lige med b gange a i x findes ved, at man siger, ved at finde a, så siger man, at man sætter x2 minus x1 i roden over y2 divideret med y1. Og ved b, der skal man sige y1 divideret med ax i x til 1 er lige med y2 divideret med a i x til 2. Og vi arbejder så videre med forholdet, som er a, og det gør vi ved at bruge forskriften fx er lige med b gange a i x til, og derved sætter vi dem så over for hinanden. Dernæst sætter vi det i en ligning, og det gør vi ved at dividere y2 med y1, som er det, der står på venstre side af lighedstegnet i hvilke tilfælde. Og det, der skal gøre vi også på den anden side, det man skal gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger b gange a x2, og dividerer det med b gange a i x til 1. Og så kan vi så se, at b'erne er gået med hinanden, og herefter kan vi så benytte os af en potensregel, som lyder, at man kan dividere potensen med samme rod ved at trække nævnerens eksponent fra tællerens og beholde roden. Og til sidst så skal vi så isolere a, og det gør vi ved at sige, hvad der modsætter at sætte noget i en eksponent, og det er at sætte noget i en rod. Så vi sætter x2 minus x1 i roden over y2 divideret med y1, og derved har vi isoleret a.